Det er den rigtige Kasper fra Homeshop igen. Jeg står her i dag med den her nye arbejdslampe fra Gripo, som er til 18 volts batterier. Og det er lidt sejt ved den her, det er, at den både kan bruge Blå Boss, Dewalt, Makita, Metabo og Milwaukee batterier, som vi vil demonstrere, hvor let det er at skifte her i dag. Hvis vi laver sådan en hurtig unboxing, når man åbner kassen, det første man finder, det er adapterne til de forskellige batterier. Så hvis jeg spænder mig ikke, så vil det hjælpe en del. Og så går videre ind, så kommer man til selve lampen. Den har et magnetisk her bagpå, så man kan hænge den op. Og så er den på 2900 lumen. Så den kan lyse kraftigt op, som vi så vil demonstrere her lige om et kort øjeblik. Hvis vi tager Makitaen her, det er lige det, vi har batteri til. Og lynhurtigt. Så tager man lige det Makita-batteri, man altid har i lommen. Og så har vi lyset her fra den. 2900 lumen. Og den kan simpelthen lyse pænt meget op, og så kan den bruge 3 eller 4 forskellige batterier. Hurtigt og let at skifte imellem. Og så har vi den inde på hjemmesiden til 499. Er der flere trin på den, siger du? Ja. Okay. Der er 4 trin. Og den kan sættes op der. Den kan stå. Og den kan vinkles. Ja. Og så var der noget med noget magnet noget på den. Ja. Så man kan sætte den på metal. Ja. Det var sødt.